Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg elsker at nørde med nåle og finde ud af, hvordan de rigtige nåle de arbejder sammen med det rigtige stof. Og i dag der skal jeg kigge på tvillingenålene. Dobbeltnål bliver de også kaldt. Det er jo simpelthen en nål, hvor der sidder to symaskinenåle på en kolbe. Og de findes så i forskellige udgaver, hvor der er forskel på afstanden imellem nålespidserne i bredden, og de forskellige nåletykkelser findes de også i. Lad os kigge på, hvor mange muligheder der er med at sy med tvillingenåle. Den første tvillingenål, jeg vil vise jer, det er denne her 2,5 mm afstand, så en forholdsvis smal tvillingenål. Den kan bruges til mange sjove ting, som bare almindelig oplægning i tynde jerseystoffer. Den er sjov til dekorationssømme, og det vi skal starte med at se her, det er faktisk bisser. Så nålekolben op, den sidder på samme måde som en almindelig symaskinenål. Og så tråder jeg med her almindelig polyester undertråd. Sådan der. Så skal jeg have trådet to overtråde. Så jeg skal have fundet den pind, hvor nummer to trådet skal sidde på. Jeg har den ene rulle tråd her. Og her på denne her FAF Expression, der rejser man pinden op. Det er lidt forskelligt på fra maskine til maskine. Brug jeres filtunderlag til at sætte på den her pind, så den ekstra rulle tråd løber frit. Og jeg kan altså ikke lade være med bare at spole en ekstra tråd. Jeg har ikke to hele ruller tråd. Jo, selvfølgelig, hvis det er et stort arbejde. Men her har jeg simpelthen bare spolet en ekstra spole med den samme farve tråd. Så skal trådene følges ad. Jeg har så lige 10 cm tråd imellem mine fingre, når jeg tråder maskinen. Sådan der. Men når jeg så kommer herhen til trådspændingen, så er der sådan en sølvplade. Der skal vi have en på hver side. En til højre og en til venstre på den sølvplade, der sidder her ved trådspændingen. Der skal de lige deles. Og så følges de ad resten af vejen. Og den måde at tråde på her er altså den samme måde til alle tvillingenåle, uanset hvilken type tvillingesøm vi vil lave. Så skal vi lige have den ind her over nålen. Og her kan vi så desværre ikke bruge vores nåletråde, der er indbygget i maskinen. Men så er jeg glad for, at jeg har mine eksterne nåletråde her til tvillingenålen. Lige til at få trådet nålen med. En tråd i hvert nåleøje. Sådan der. Så nu har jeg trådet 2,5 mm tvillingenålen med to tråde, og jeg har en almindelig tråd også i undertråden. Så er det lidt forskelligt fra maskine til maskine. Her har jeg en maskine, hvor jeg kan fortælle, at jeg sætter en dobbeltnål i. Går ind og trykker på dobbeltnål. Og det her var en 2,5 mm. Jeg har også muligheden for at slå trådafklippet fra, og det gør jeg faktisk, når jeg syr med tvillingenål. Fordi den er ikke skabt til, at jeg skal klippe to tråde på én gang. Så får jeg ikke lige falder i og kommer til at trykke på min saks, så slår jeg trådafklippet fra. Jeg kan se nu her, at jeg har tvillingenålen på, og jeg kan se to sømme. Så vil jeg starte med at vise jer, hvordan man laver bisser med en tvillingenål. Og så sætter jeg sådan en lille bissetunge på. Sådan. Og jeg sætter den. Bise trykfod på, som har sådan nogle riller til at hæve. Bisser er jo sådan nogle små vælvinger, der bliver i stoffet, når vi syr. Så det er en sjov ting, man kan med tvillingenål, som ikke lige den oplagte ting, man tænker. Så nu har jeg altså bisetunge og bisefod og sådan 2,5 mm tvillingenål.
Som udgangspunkt, så laver jeg ikke om på trådspændingen. Der er nogle gange, det kan være nødvendigt at ændre på sin trådspænding. Og jeg kan i hvert fald mærke med mine fingre her, at jeg har en flot, høj bisse. Så her har jeg altså skabt en fin, høj bisse. De to stikninger ligger helt parallelt. Og her ligger undertråden og strammer sammen, så vi får denne her forhøjning her. Og det kan man altså lave mange sjove ting ved, at vi kunne sy en mere, der følger i rillen her. Jeg ligger ind i trykfoden. Sådan her. Og så kan jeg så sy det med en afstand, som bliver fuldstændig lige. Så masser af sjove muligheder med at lave bisser flot på skjorter og så videre. Ja, så fik vi syet bisser med tvillingenål. Lad os så prøve at lave jersey oplægning. Det, som de fleste nok tænker, tvillingenålen bliver brugt til. Jeg har stadigvæk min 2,5 mm tvillingenål. Og det her, det er den, der hedder stretch, fordi jeg nu skal i stretch stofferne. Jeg har trådet overtrådene på samme måde, men nu skal vi have en anden undertråd i. Fordi den zigzag, der ligger på bagsiden, hvis den bliver syet med almindelig undertråd i strækstof, så giver det tit sådan en bule og en uelastisk søm. Hvis man bruger seerfloktråden, som er denne her let elastiske, kan nok lige fornemme, at jeg kan sådan lige trække lidt. Det har ingenting med elastiktråd at gøre, men den har lige lidt evne. Og det er sådan en filamenttråd, man kan se, hvordan den sådan skiller. Den putter jeg i min undertråd. Så den har jeg spolet her på spolen. Og så er det simpelthen den, der ligger som undertråd nu. Og så har jeg den almindelige universal. Så har jeg et bredt ombuk her, så vi kan få plads til nogle forskellige bredder. Universal trykfoden sidder på. Og den smalle nål her med de 2,5 mm afstand. Den er især god til viskose jersey og bambus jersey og tynd bomulds jersey. Altså de tynde stoffer, der bruger man den smalle afstand i nålene. Så har jeg her en flot, helt flad søm, og den er elastisk. Den følger med stoffet fint. Og når vi vender om på bagsiden, så ligger denne her seerflok super fin. Den ligger som en helt fin lille zigzag her. Og den følger altså også bedre med sømmen. Den er mere elastisk end en almindelig tråd. Så for at få en fin, flad søm med tvillingenål, så er det altså godt at bruge seerflokken som undertråd. Men lad os lige se, hvordan den ser ud, hvis jeg satte en 4 mm nål i. Så har jeg trådet med 4 mm afstand, og det skal jeg lige huske at forklare min maskine. Dobbeltnål. 4 mm. OK. Så nu blev afstanden bredere her imellem nålene. Og så ser vi lige, hvordan det tager sig ud. Jeg har stadigvæk seerflok tråden i. Og så får jeg igen en fuldstændig klat søm. Og den ligger så flot og skarp med zigzaggen her på bagsiden. Fin elastisk. Flot resultat. Så husk at bruge seerflokken, når du syr i strækstof, oplægninger. Så giver den altså en flot søm, en glat søm. Og en super fin oplægning til t-shirts, boxers, shorts, nederdel, whatever man skal lave i strækstof. Så skal vi til at lege for alvor med de her tvillingenåle. Nu har jeg valgt en mønstersøm, så altså en søm med stingbredde på. Men fordi jeg har fortalt maskinen, at jeg har en dobbeltnål i med 4 mm, så har maskinen i det her tilfælde styr på, at den ikke bliver for bred sømmen, så den ikke syr ned i hverken trykfoden eller stingpladen. Jeg har sat den angivende trykfod på. Det er en trykfod,
som har en bred udfrisning her under bunden, fordi der kommer meget tråd i sømmen, og det skal der være plads til, så derfor bruger man en trykfod med en bred rille. Og så synes jeg, det er flot at bruge de her broderitråde, de her blanke, flotte broderitråde, og jeg har så valgt to forskellige farver, så det bliver sådan tone i tone. Det kan man gøre med mange forskellige kombinationer. Så 4 mm tvillingnål, stadigvæk almindelig undertråd. Og så skal vi se, hvordan det tager sig ud, når vi syr de her flotte sømme. Så fik vi lavet en mega flot søm her, hvor farverne smelter lige så flot sammen ind i mønstret. Jeg synes, det kunne være lidt interessant. Det her var med en 4 mm nål, og se, hvordan den samme søm ser ud med en 2,5 mm nål. Så nu går jeg bare lige ind og fortæller maskinen. 2,5 mm. OK. Og så syr vi akkurat den samme. Jeg har ikke ændret på stinglængde eller stingbredde. Maskinen har bare tilpasset det nålens bredde. Og se her, hvor forskelligt de tager sig ud. På grund af nålebredden, så bliver de to vidt forskellige udseender. Det er virkelig sjovt at lege med sin pyntesømme og tvillingenåle. Så skal vi til at lege med de tunge drenge. Nu har jeg fat i 6 mm og 8 mm. Og der er vi altså ude i et meget bredt spænd, der er imellem nålene. Og derfor er det også meget tykke nåle, så ikke de bøjer. Så det er altså nåle, der hedder 100 i tykkelse. Så vi er ude i, det er jeans, canvas, kraftige stoffer, der kan tåle denne her nåletykkelse. Så det nytter ikke at proppe den her i noget jersey eller noget. Det går helt galt. Man kan bruge dem med enten kraftig denimtråd. Det giver et flot resultat. Eller også kan man bruge sin tristings lige ud. Vi prøver lige at vælge denne her, hvor den laver tredobbelt sting. Det prøver vi lige at sy med her. Og jeg har nu altså almindelig sytråd i, men jeg vælger den her, der laver tredobbelt sting. Og det er 6 mm stingbredde. Husk at ændre det inde i jeres indstillinger, hvis I har muligheden for det. Så her får vi en fed, flot stikning med almindelig sytråd. Men husk, det kun er til kraftige stoffer, for der bliver altså lavet nogle pæne store huller ned i vævningerne her, fordi det er 100 nåle. Se, sådan ser den ud. En mega flot, kraftig stikning. Så fik jeg lavet en masse fine, forskellige sømme med tvillingenåle. Man kan utrolig mange ting, og maskinen er en god makker til at få et flot resultat. Husk det vigtigste. Prøver, prøver og prøver. Det er altid vigtigt at lave prøver i stoffet med nål og tråd og det hele, så du er sikker på at få et godt resultat. Rigtig god fornøjelse.